Jeg hedder Adriana, og jeg har været i Yemen som medicinsk koordinator. Det var en humanitær katastrofe i sådan en høj grad, at jeg kun har set det i Syrien. Og det er det eneste, jeg ligesom kan sammenligne med, men det er på linje med det. Det er jo et fattigt land i forvejen, og et land, der har lidt meget af kronisk underernæring og andre sygdomme, som er relateret til fattigdom. Så at der kommer den her krig oveni, er jo fuldstændig katastrofal for civilbefolkningen. Det betyder, at der er basale behov, som ikke kan blive dækket længere. Det er svært at finde mad på markederne, og vand er ved at løbe tør i landet. Lægehjælp er svært at få. Der er ikke medicin tilbage i landet. Og hospitalerne er et sted, som folk ikke tør at opsøge. Både fordi at tage rejsen hen til hospitalerne, men også at være på hospitalerne, er folk bange for, om der så bliver bombet, når de er der. Jamen, det er jo en vældig kompliceret konflikt, for der er en masse forskellige actors, ja, som kæmper om magten internt i landet, og så er der en koalition, som bomber. Og det, der har været deres udtalelser førhen, er, at de har holdt sig til militærmål. Men det har vi jo så kunne vidne, at det har de ikke gjort. Jeg har set det personligt, at der er en stor gruppe af civile, som er kommet ind på vores hospitaler efter bombeskader. Både døde og overlevende, men i meget, meget dårlige tilstande. Og det har været, fordi der har været bombet markeder, markedspladser eller boligbygninger. Der er blevet bombet ved siden af hospitaler, som jo også har påvirket hospitalerne, så vægge er kollapset og vinduer er blevet knust. Så det er et virkelig et overgreb på civilbefolkningen, der foregår lige nu. Situationen er så desperat, at selvfølgelig er det en dråbe i havet, vi kan hjælpe med. Men jeg vil sige, det man så ser i felten, det er så håndgribeligt det arbejde, vi laver. Og for hver barn eller civil, man ligesom redder på de der hospitaler, genoplever eller opererer. For hver barn, der bliver behandlet for underernæring. Og de her flygtninge, som vi hjælper med at skaffe vand til. Altså det bliver meget, meget håndgribeligt, når man er i felten. Og det giver en kæmpe motivation, at man rent faktisk ser, at det nytter. Og så er vi også i en situation, hvor fordi at situationen er enormt svær og farlig, at der ikke er særlig mange udlandske hjælpeorganisationer lige nu i landet. Så vi er der, og nogle få andre, og derfor bliver det så tydeligt, at den hjælp, vi yder, er så nødvendigt. På en af vores hospitaler i Norden kom der en lille dreng ind, som havde været på arbejde med sin far, og faren havde en butik, som han var med i. Og faren blev så skudt, og det var forbipasserende, som skød rundt i gaderne. Så det var tilfældigt, at det skød ind i deres butik, og drengen fik så en kugle i kæben, som faktisk satte sig fast. Så han kom ind til os med et hul og en kugle siddende ind i kæben, og det var en 9-årig dreng. Og som jeg også har vidnet det før i Syrien, var det samme situation, hvor han kom ind, og han græd ikke. Han var simpelthen så traumatiseret, at han ikke... Han reagerede slet ikke. Og vi var jo fuldstændig målløse over, at han ikke græd. Og vi tænkte, at han havde en del smerter. Så han blev opereret, den her dreng. Og så blev han jo hos os nogle dage, hvor vi ligesom formåede at åbne ham lidt op og tale om situationen. Og han rent faktisk grinede ind imellem. Og det er jo de her små historier, som gør hele arbejdet værd. Ikke? Men der er jo også enormt mange triste historier og skæbner, som man ligesom... Man har brug for de her gode historier også for at balancere, at man kan holde ud og være dernede. Ja. Det giver så meget mening, og motivationen er så høj for at komme derned igen og hjælpe. Og det er jo ikke, at man som enkelt person kan gøre særlig meget, men det er at være del af noget så stort. Og arbejde med et hold, som er... Vældig kvalificeret, det er jo yemenitter, som har arbejdet med os i mange år. Læger uden grænser har haft et projekt dernede i mange år. Så det er folk, som er super motiverede, og nu også selv mister familie, medlemmer og venner, og stadig er på arbejde hver dag,
og arbejder så hårdt for at forbedre situationen i landet. Så at arbejde sammen med dem er så inspirerende, at det er noget, jeg meget gerne vil ned til igen.